Velkommen til TVM, Multimedieklubbens lokal-TV. I dag starter vi op med TVM-nyt, hvor vi både skal til reception, på teatret og i kirken. Og derefter er det tid til fjerde og sidste del af året, der gik 2014. Vi kigger blandt andet på første spadestik, der blev taget i eftersommeren til den kommende skole i Nykøbing, der skal hedde Sofieskolen. God fornøjelse. Her er TVM-nyt. Vi skal først til reception på Lolland Falsters Folketidende. Sådan lød det i fredags på Lolland Falsters Folketidende, da journalist Erik Holm holdte afskedsreception efter 35 års tro tjeneste. Det er lidt underligt at stå heroppe. Og det er underligt, selvom beslutningen er gammel, og jeg har haft god tid til at vende mig til tanken. Men nu hvor det er blevet en realitet, ja, så er det mærkeligt, og det er underligt. I 35 år og 4 måneder, for at være helt nøjagtig, så har jeg gået op og ned af trapperne herude, her og der og alle vejene. Og jeg er gået ud ind af dørene i hele bladhuset. Jeg har ikke talt på, hvor mange steder jeg har siddet her, men det er mange. Det er næsten lige så mange, eller det er flere end de lokale redaktører, jeg har slidt op. Rigtig mange var mødt op for at sige farvel til journalist Erik Holm, der dog fortsætter i Folketidendes rejseklub. Senere er charterturene og busturene kommet til for mit vedkommende, og jeg nyder hver gang, jeg får lov til at komme ud med gæsterne. Heldigvis har jeg, som I har hørt, fået lov til at fortsætte med det. Men alle disse oplevelser kunne jeg ikke have kigget tilbage på, hvis ikke det var, fordi at Folketidende tilbage i 1979 stod og manglede en lokal kildemand. Tak for det. Det kunne jeg kunne blive ved og blive ved og blive ved, og det kommer nok ikke som nogen overraskelse for jer. For på min tur er mindernes vej af det 35 positive år, der nu er til ende. Tak for det. TVM Multimedieklubben vil senere på foråret få Erik Holm ind i studiet som ugens gæst. Her er vi i Klosterkirken i Nykøbing Falster. Den store, sjældne anetavle, der sidder til venstre for alteret, er i øjeblikket ved at blive renoveret. Tidens tand har sat sine spor, og den skal have den helt store omgang. I midten af tavlen sidder dronning Sofie, som i sin tid var enkedronning på Nykøbing Slot. Rundt om hende hele slægten. Når tavlen er færdig senere på året, vil man igen kunne nyde den. TVM viser et længere indslag om renoveringen på onsdag kl. 22, og den udsendelse bliver også genudsendt både lørdag kl. 15 og søndag kl. 9. Også Nykøbing Falster Teater har undergået en større renovering. Her bringer vi en reportage fra teatret. Nykøbing Falster Teater, der blandt andet huser årets danske revy, Nykøbing F-revyen, ombygges for 16 millioner kroner. Teatrets leder Jens Koriol har udtalt, at man er i gang med at tilpasse Nykøbing Teater til nutiden. Før i tiden vejede kulisserne ikke mere end 100 kilo. I dag vejer de langt mere. Man har brug for mere plads og mere fleksibilitet. Nykøbing Falsters teater gæstes årligt af 60.000 mennesker. Halvdelen af disse i forbindelse med Nykøbing F-revyen. Det, der er hele misæren til det her, det er... En af tingene. Ja, en af tingene, det at er det man, snoretræk. Man forbereder et nyt snoretræk med den nye virkekonstruktion, der er lavet. Og plus, at der er lavet en bygning til uvildset, hvor der kan hænge tæpper uover foran drejescenen. For ellers kunne man ikke komme til at hænge foran drejescenen. Så, og det er jo i samtidig, det er jo forberedelser af det, vi er i gang med til at lave. Det fremtidige snoretræk, ikke? Med automatisk træk, sådan så at det bliver lovligt gjort, kan man sige. Ikke? Det er jo en af tingene. Ikke? Ja. Ja, hele misæren startede vel dengang, at var det ikke Søren Sætter Larsen, der nærmest fik en kulisse ned over sig inde på jo, det kongelige teater? Det. Det var det. Ja. Og så er det jo også bare at følge med. Altså, følg med tiden. Teateret er jo brand for hvad det her kommunen, ikke? Altså, det er jo noget, man skal holde gang i, ikke? Ja, altså vi har i hvert fald mange besøgende på grund af Nykøbing F-revyen hvert år. Ja. De der
100 kilo der, det er jo så heller ikke meget. Nej, men det må man jo ikke løfte. Det er jo ikke ret meget, man må løfte mere. Jo. Det er jo små 18 kilo, og så er det jo ikke ret mange gange på en dag. Jo. Nej. Har du nogen idé om, hvor gammel det der snoretræk det er så? Altså, jeg tror, det er fra starten. Altså fra omkring der i 30'erne, 34 eller deromkring, der tror jeg, det er tilbage fra der. Så, men lørdag, formiddag, eftermiddag, der bliver de sidste ting ryddet op og sat på plads, og der bliver malet lidt, og så alt indvendigt er klar til deres opera på søndag. På søndag, ja. Så, med kulisser. Med kulisser, ja. Hvad har I ellers lavet her? Altså, det var snoretrækket. Jamen, vi har jo lavet jernkonstruktionen til det nye snoretræk, som I kan se op i loftet. Og vi har lavet hullet. Det er jo blevet lavet af cirka 1,60 cm, 1,6 meter højere. Og der er lagt en ny jernbjælke op. Og der er banket en kæmpe stor betondrag ned på cirka 15 tons. Hvor sidder den hen? Den er væk. Den har sættet op under den gamle åbning. Væk, ja, så. Det er den. Og den har I, ja, vi har skåret den ned. Ja, og det har ikke bare sådan noget bærende noget? Ja, det var en bærende konstruktion, ja. Hvor vi har lagt en ny ind over, kan man sige, en ny jernbjælke, ikke? Man må sige, det er en støjende arbejdsplads, det her. Ja, hvor det, mange forskellige faggrupper har I? Jamen, der er vel 4, der er 5, 6, der er vel 7 faggrupper. Hvor vi har selv, altså vi har jo selv hovedentreprisen, ikke? Hvor vi har maler og murer og smede. Så ja. Når nu du siger vi, hvem er så det? Er det Troels Jørgensen? Det er Troels Jørgensen, ja. Der har hovedentreprisen, ja, på det her. Det er, ja. Det er jo et lokalt firma, så det, ja, er jo rigtig dejligt. Det er det. Ja. Vi er også glade for at få lov til at komme herover. Ja. Jeg tror også, at teater er glade for os. Ja. Vi har gået godt i spænding i hvert fald. Ja. Det har vi. Ja. Så. De 16 millioner, som, ja, der skulle ombygges. Det, så. Jamen, det er jo et langsigtet projekt, no, af hvad jeg ved. Ikke? Ja. Altså, ja. Det er jo ikke bare, altså, det er noget, der er foregået, og noget, der er i gangværende, og noget, der skal ske fremover. Ikke? Ja, der kommer ind under de 16 millioner. Det er så, ja, ikke i den her omgang, at alle 16 millioner bliver brugt på, det det, at det kan fungere. Nej. Hvad er det, du har gang i der? Det er blandt beton. Du blander beton. Hvor bruger I beton, er det? Jamen, vi er ved at lave et nyt toptrin over på den dør, jo. Nå! No. Det er nede i topopgangen. Det er samme som herude, der skal også være toptrin. Ja, vi så, da vi kom, at man var ved at lave et nyt trappetrin. Ja. Har været fuld knald på lige fra sidst i november til nu, jo, kan man sige, ikke? Altså, man kan jo sige, det er måske lidt kort tidsfrist til det, eller tidsperiode, ikke? Men det er jo, vidste vi jo lidt. Vi gik ind til det jo. Ja, det var ikke noget, der kom bag på os jo. Blandt andet også på grund af revyen, ikke? Ja. Ja. Der var jo nogle arrangementer, og det var, at den ene dag blev der lukket, og næste gang så blev der åbnet, ikke? Ja. Så. Har I fundet nogle spændende ting undervejs? Nej, ikke sådan. Er det sådan helt gået planmæssigt? Ja, det er det faktisk. Leverancerne og, ja, hvad man ellers der, skal der bruge? Er ikke været, der har ikke været de store overraskelser. Det har der ikke. Nej. Og det er jo dejligt, fordi det er jo noget af det, som man plejer at sige, det kan jo forsinke sådan en renovering meget. Nej, det er vi, der har vi jo forskånet for. Det har vi været forskånet for. Ja. Så. Jo, så er der jo ved elektrikere, og altså elektrikerne her på har jo ikke ventilation før i vinteren. Ja. Og det har jo, selvom der er været, vi har jo været en mellem 10 og 15 i gennemsnit per dag, sådan i cirka. 10-15 mand, ja, sådan gående her. I år. Ja. Ikke så mange før jul, men det er gået fint, synes jeg. Ja, det er gået fint, men man har ikke gået hinanden i vejen, og man har fået snakket sammen om, hvem der skulle være hvor, og hvor det har været godt at starte og begynde. Det har gået rigtig godt, synes jeg. Det var slut for TVM-nyt for denne gang. Nu er det tid til året, der gik, sidste del. I dag lægger vi ud med at kigge tilbage på sommerens store arrangement på Marielyst, Miss Marielyst 2014. Så nu siger jeg bare nummer, vi tager dem i rækkefølge. Dem, som går videre. Og de træder selvfølgelig frem og kan få lov at gå en tur ned ad podiet. Vi vil gå ned og
vente på, at I poserer en gang til, så vi kan dømme en gang til. Og der skal vi jo så ned på 3 finalister. Så held og lykke til jer. Her står de derude. Dem, som går videre i Miss Marieløs. Sidste tur. Badbold. Sidste tur og sidste indgang. Her kommer de. Hilse lige på dem. Kom, klap lige af dem en gang. Fra Ravn Copenhagen. Det er fantastisk. De har bolde med nu. Vi har sagde det, og vi skal ned og spille bold i vandet i morgen med dem. Ravn Copenhagen. Outlet-butikken. Lige ned mod vandet. De sat med lækker. Kom så, publikum. Vi er lige tilbage igen på scenen. Vi ser stadig masser af lækre buksedragter den her sommer her. Den her Emilie, hun viser her, den er fra Vila, og den har en dyb ryg, som vi måske får lov til at se lige om lidt. Udover buksedragter, så har vi valgt at sætte en lækker skinjakke til. Jeg hørte noget om, at der var nogle forældre nede sidste gang. Det var os. Ja. Det var os, ja. Hvor er det? I fandt alle jeres børn? Jamen, jeg ved ikke, hvor de er lige nu. De er et eller andet sted, er de jo. Er det for at passe på dem, eller bare for at hygge jer? Det er for at hygge os. Det er så fedt. Det her, det er så fedt et arrangement, så det vil vi godt deltage i. Er der flere end sidste år? Det ved I jo. Jo, der er nogen flere. Ja, det er der. Det er super. Er der bedre stemning end sidste år? Nej, det er det samme, men der er flere folk, så selvfølgelig jo. Men stemningen er den samme. Ja, det er så okay. Godt initiativ. Ja. Og jeg har fundet en af medarrangørerne til den her Beach Walk. Og hvordan går det? Det går skide godt. Altså, vi er jo sindssygt mange mennesker. Vi er jo mange mere, end vi har håbet og forventet. Det er sådan 1218, har vi jo tællerne har talt. Så det var alt. Vi har håbet på omkring 1000, men vi er jo over 200 mere end de 1000, så det er super fedt. Og hvor mange flere er I end sidste år? Sidste år var vi tæt på 700, så vi er omkring 500 mere end sidste år. Og er der mange gode kostymer i år? Ja, der er mange super fede kostymer. Vi startede med 26 for 5 år siden, og nu er det vokset til over 1000 mennesker, så det er så vanvittigt. Det er en stor stigning siden sidste år. Regner jeg med, at der kommer lige så stor en stigning til næste år? Så næste år bliver vi nok omkring 1500 til 2000 mennesker, så det er meget, meget positivt. Og vi har valgt at fejre vores fødselsdag på den måde, ikke at holde en stor film, men vi vil gerne have, at det ligesom er Marieløs, der skal fejres. Og derfor har vi et åbent hus op i vores lokaler på torvet, og vi har flagallé i Marieløs Strandvej i går,
og McPack har spillet på torvet, som vi havde i samarbejde med Larsens Plads. Og så synes jeg jo, at den her plads hernede, Lubinpladsen, den var vi jo med til at starte op i 2008. Der fik vi en henvendelse fra Naturstyrelsen og Guldborgsund Kommune, om vi var interesseret i at være med. Og det var vi jo, for det er jo en pragtfuld område, det her. Så i 2009, der blev den indviet hernede, og det var meget nærliggende at sige, så skal vi også have en familiedag her på Sundhedspladsen. Og derfor har vi lavet det arrangement herude i dag også. Hammer der sang i oja, ja hammer der gang i oja, hammer der sang i oja. Han danser og han synger, for det kan han lide, og hele huset gynger, når han går forbi. Nu har vi alle de her ønsker. Det er et af de ønsker, der blandt andet er, det er at have talent, står der, udnytte folks talenter. Og alle vores ønsker, der er 49 balloner. Hvis der havde været 50, så skulle vi søge om at sende den afsted, så derfor har vi kun 49. Men 49 gode ønsker, og det er rent faktisk sådan, så når ballonerne flyver, det gør de forhåbentlig rigtig lang tid, når de lander på et eller andet tidspunkt, så ligger der inde i hver eneste ballon det ønske, I har skrevet. Og bag på det ønske, så er der en lille besked om at sende en sms, det er mit telefonnummer, jeg håber, jeg får travlt, og fortælle, hvor ballonen er landet. Og så er der selvfølgelig til den klasse, som hvis ballonen flyver længst, der er jo meget sunde flødeboller. Så sådan er det. Og som alt andet, når det skal foregå officielt, så er det selvfølgelig borgmesteren, der giver håndtegnet, og så flyver forhåbentlig alle de her balloner ud i verden. Og tak for, at der er mødt så mange op her. Velkommen til naboer, til samarbejdspartnere, medarbejdere, politikere og alle jer, der er her. Jeg kan bare sige, at som transportminister, jamen, så er det jo min opgave at tage rundt til hele landet, og man lærer lynhurtigt hele landet rigtig godt at kende. Og man kommer også mange gange til Jylland, og det er også skønt. I sommer blev projektet med at opgradere Sydbanen sat i gang. Transportministeren styrede den store gravmaskine, der skulle banke en sponsvæg ned for at markere, at den første bro over jernbaneskinnerne skulle bygges. Det er første step i byggeriet af Femernforbindelsen. Men der er et bredt, bredt flertal i Folketinget i Danmark, plus en aftale mellem Danmarks stat og den tyske stat. Så det bliver til noget, og det bliver super godt, når det kommer. Men det, vi gør nu her, det er jo sat gang i den jernbaneopgradering, som er en forudsætning for Femern, men som også er en forudsætning for, at vores landsdel kan udvikle sig. I dag er det den 2. august, og vi er taget til musikfestival i Nakskov.
og 2014. I dag skal vi høre lidt musik og se, hvad der sker rundt omkring, hvordan folks reaktioner er til den festlige anledning. Yes! Der var det der, Marsko! Sådan der! Se på billeder. Ja, så er vi kommet ned på kystredningsstationen Gedser. En arbejdsplads, som nok ikke ret mange kender, og sikkert heller ikke ret mange ved, hvad det egentlig er, de beskæftiger sig med. At vi hernede på Sydfalster ved spidsen har en fantastisk redningsstation, som har noget af det mest moderne og funktionelle udstyr, der overhovedet findes i landet. Jeg har været ansat i 30 år. Og hvor længe har du været, Michael? Jeg har været her i 9 år. Du er chef her på stationen, kan man sige, ikke? Eller daglig leder. Jo, jo. Ja. Hvor mange medarbejdere er der tilknyttet i alt? Vi er 13 i alt. Der er 2 afløsere, og så har vi 7, der er rådighedsansat. Det vil sige, at de har et andet arbejde, altså frivillige her. Og så er vi 4, der er fuldtidsansat. Hvordan fungerer vagterne med 4 fuldtidsansat? Det fungerer sådan, at vi møder dagligt og sørger for det daglige arbejde. Sørger for, at tingene er i drift og vedligeholdt og serviceret, og det bliver afprøvet. Og så sørger vi i øvrigt for, at der er et beredskab, så vi altid kan sejle. Vi er jo i beredskab døgnet rundt 365 dage om året. Nu kan vi gå op her i vores nyeste båd. FRB 09 hedder den. Det er et fartøj, som kan sejle 42 knop. Og har sin forårse ved, at dels at den er hurtig, men også at den kan sejle ind på meget lavt vand. Og den har heller ikke nogen skruer, den har vandjet. Så det betyder, at hvis der skulle ligge folk i vandet, så har man ikke nødt at være bange for, at man kan sejle henover og komme til skade, altså beskadiget med skruerne. Så det er et rigtig godt fartøj, som vi, det er faktisk det, der bliver brugt allermest, fordi netop det er hurtigt. Og så kan det også godt sejle ud, hvor det er dårligt vejr. Det sejler fantastisk godt, så det er vi rigtig glade for. Der er så sæder her ind til 4 mand, hvor føreren han sidder her, og så sidder navigatøren her og kan betjene instrumenterne og hjælpe føreren med at navigere. Så der er så lidt forskellige radioudstyr herinde. Nu åbner jeg ned til den ene motor. Båden har 2 motorer på hver 435 heste. 2 dieselmotorer, Volvo Penta. Men der skal jo også noget maskinkraft til at få båden til at sejle med en fart af et par 40 knop. Båden er bygget i aluminium og vejer 6,3 tons. Så det er et rigtig godt fartøj. Der er ikke en redningsflåde ombord på sådan et fartøj her. Det, der måske er lidt specielt ved den her, det er, at den der er monteret heroppe. Heroppe kan I se, at der ligger en ballon, der er pakket sammen. Så hvis fartøjet vælter, så stopper motorerne,
og hvis den bliver liggende på hovedet, det vil den sandsynligvis gøre, så kan man svømme hen på agterenden og trække i et udløserhåndtag, og så bliver den, er der en stor vendeblære, ballon, der bliver pustet op, der får båden til at rette sig op, så den ligger på ret køl igen, og så er det faktisk meningen, at man skal kravle op i båden, og kan starte motorerne, altså åbne luftspil og sådan nogle ting, og så kan man så sejle videre. Er I friske? Ja. Er I så i Karoline Vosniakke vende tennis i morges? Nej, det er ikke tid til. Nej, det er godt. Men I ser rigtig, rigtig godt ud. Velkommen til denne her udgave af Sydhavsøernes Frugtfestival. Vi startede i 2007 med en ret lille, men absolut et hyggeligt høstmarked. Og i dag må man jo bare sige, at takket være alle de gode kræfter her i byen og på egnen, som har samarbejdet omkring det her projekt, så er Sydhavsøernes Frugtfestival i dag en begivenhed, som der kommer rigtig mange mennesker for at opleve, både fra Lolland og Falster og øerne, men sørme også fra udlandet og fra resten af landet. I dag der vil der være internationalt kokkedyst, der er ikke mindre end to Danmarksmesterskaber, et i smoothies og så den evigt tilbagevendende publikumsmagnet, konkurrencen Danmarksmesterskaberne i kampspisning af sten og kernefrugt. Desuden så har vi sædvanetro børnekøkken, vi har en helt ny fotokonkurrence og et rigtig, rigtig hyggeligt aktivitetshjørne for børnene. Noget helt nyt i år, det er formidlingsceltet, hvor man kan lære Lolland Falsters oprindelige frugtsorter at kende. Og så er der frugtdoktorerne, som igen stiller op i år. Og dem kan man besøge, og så kan man, hvis man har taget lidt frugt med på sin have, som driller. Jeg har selv et æbletræ, der kaster alle frugterne af sig, og de rådner på træerne. Så jeg glæder mig til at finde ud af i år, hvad det er, der er galt med det træ. Så der har jeg faktisk fra min tidlige barndom lært rigtig meget om, hvor dejlige frugterne er her på Lolland og Sydhavsøerne. Så er jeg jo meget, meget interesseret i at lære madhåndværket og viden om smag og sæsonens gode råvarer videre. Så de næste generationer, børnene, tager det med så videre i livet, så vi ikke mister helt al den viden, der er omkring mangfoldighed i alle de sorter af æbler, pærer og blommer, som der er, og det at lave sin egen mad. Det er rigtig vigtigt. Det synes jeg, vi skal slå et slag for. Det er også derfor, det er så vigtigt, at børn lærer den rene, ægte smag at kende, og at man taler om den, men selvfølgelig også, at man overhovedet oplever den, får mulighed for at opleve den. Men jeg vil dog sige til alle, at man kan altid lære ny smag at kende. Man kan altid blive klogere ved at smage noget, og det kan man altså også som voksen også lære at lave mad. Så det er ikke noget, man skal kun lære, når man er barn, men det sætter sig dybt i en, når man, tror jeg, når man har mulighed for at få det med fra starten af livet. Jeg plejer at sammenligne det at lære at være i et køkken med at lære at være i trafikken. Nej, du lukker ikke bare dine børn ud. Men vi er blevet inviteret fra første ferie af, da frugtfestivalen startede, der har vi været involveret. Og vi synes, det er rigtig vigtigt at bakke op omkring det lokale, og så vi laver forskellige aktiviteter i SFO'en op til frugtfestivalen og under frugtfestivalen. Ja, hvad for nogle ting har I lavet op til festivalen? Ja, de sidste 14 dage har vi moste æbler på skolen, og børnene har kunnet tage lidt æbler med, par kilo med, klassevis, og så moster vi dem i fællesskab, og så får de en liter ren det guld med hjem, som vi kalder det, som de kan nyde sammen med deres familie. Og det er et kæmpe succes hvert år. Jeg tror, det er femte sæson, vi kører på. Vi har vores egen frugtpresse og vores til at hakke æbler og sådan nogle ting. Så det er en tilbagevendende tradition. Så op til det på standen her på frugtfestivalen,
Der har 3. klasserne, de er altid med til at, at stå her, og vi har haft kursus i at bage æblevafler. Så det har vi haft nogle gange på skolen, sådan, så de kan stå og bage her, og folk kan få smags på af vores hjemmelavede æblevafler uden sukker. Og så er det sådan, at man kan få flormælis på, men man kan også få nyslynget honning fra vores egne bier på skolen. Kender du det i forvejen? Ja. Ja. Tak skal du have. Kan jeg snøse den ind? Ja. Ja. Det er lige slag fra siden der, det skal også være plads til. Som sagt, det vi har fundet afgørelsen, og dommerne har rapporteret, og de er nu klar til at komme med deres dom, deres beslutning. Og til det så har Helle Brøm Carlsen lige lovet, at hun vil knyde på ord på hvad der ligger til grund for de her beslutninger og de her afgørelser, der er taget i dag. Helle, værsgo. Tak. Kan man høre, hvad jeg siger? Er der lyd i den her? Nej, det gør jo højere. Ja, så taler jeg lidt højere ind i den her. Jeg havde fornøjelsen af også at være med sidste år, og så kan man jo ikke lade være med at lave en sammenligning. Det var vi en del, der var. Så vi har været meget enige om, at niveauet i år har været meget flot og væsentligt mere udfordrende højt end sidste år. Der har været mange eksperimenterende kontraster på tallerkenen, og rigtig mange af dem har været super vellykket. Så det har været en vanskelig afgørelse, for der har været meget tæt løb imellem flere af de konkurrerende. Nu er det jo sådan, at vi faktisk skal dømme både en hovedret og en dessert til at vinde i samme sæt. Og det kan være vanskeligt, for nogle gange er desserten bedre hos en og hovedretten dog bedre hos en anden. Så hvordan skal vi så vægte? Men vi, der har været enigt dommerudvalg, der er kommet frem til, at trods vanskeligheder, trods knivskarpe desserter, der lå lige hælene på vinderen, så er der dog en, der skal have overragt det her fantastiske sølæble. Patrick, kom hen og vis, at ungdommen virkelig kan noget, også selvom de springer ind i sidste øjeblik. Patrick kom til med 8 timers varsel. Den lille ungdom fører. Tillykke med det, Patrick. Mange tak. Du kører service i går aftes. Ja, jeg skal tilbage og køre service nu. Så er man kok af hjertet. Tillykke med det. Mange tak. I vingen, så har vi vingemål på den. Det gør vi sådan hver eneste gang. Den skal slippes fri, den her, kan jeg se. Fordi den er lidt stresset, når der er så mange mennesker og sådan noget. Så den må hellere få turen. Er der nogen, der vil slippe den fri? Altså, der kommer flere fugle. Så det bliver altså dig. Ja. Og prøv at se, sådan der. Ja. Og så kommer den lige ind der og ligge. Sådan, og så uden at klemme på den. Ja. Og så når du er klar, så... Så gør vi lige sådan her. Bum-lum. Så det vil sige, at det er forår og efterår, at der er flest af de her fugletræk. Er der noget helt specielt tidspunkt, hvor man kan forvente at se rigtig mange? Ja, men efteråret, det er det tidspunkt, der er flest fugle her. For det første har
forældrefuglene fået unger, så der er flere fugle, der skal afsted. Og for det andet, så ligger Gæsserøjet som en spids, der går nedad. Den virker som et efterårstræksted, hvor Skagen, for eksempel, der går spidsen den modsatte vej. Det er mest et forårstræksted. Så efteråret er en rigtig god periode, men der kan være fugle til alle årstider. Og nu så vi jo her før, hvordan en af jeres medlemmer eller medarbejdere registrerer og ringmærker fuglene. Men hvordan indfanger I dem? Vi har i området en 25-27 net stillet op. Og alt efter vind og vejr og hvor mange fugle der er og hvor mange folk vi har til at passe dem, så bliver de stillet op. Vi skal tidligt op om morgenen. Nettene skal være klar en halv time før solopgang. Så lige nu der skal de være klar der ved 6-tiden. Kvart over 6 senest, og så kører man minimum 5 timer frem. Det er det vi kalder vores standardperiode. De fugle, vi fanger i den periode, i de 5 timer, de bliver tastet ind på en særlig måde, så dem kan man trække ud af databasen og lave statistik på. Og resten, det er sådan mere, hvad skal vi sige, øvrig fangst. Det er nok den, du lige har indmærket. Hvad vil du? Yes. Så du har set, hvordan vi gør, ikke? Du vil se med det mås. Ja, det er okay. Så er der noget klar. Om du kommer nordfra eller sydfra, så er udsigten den samme. Vi er på Nordfalster, nærmere bestemt, syd for Gundslev, hvor der gennem længere tid har kunnet ses fremskridt med det kommende fængsel. Den knap 6 meter høje ringmur omkring byggeriet giver et godt billede af, hvor omfangsrigt byggeriet bliver. Muren er over halvvejs færdig, og vi har været en tur på pladsen for at følge byggeriet. Vi går her en tur bag muren, og vi fik lejlighed til at tale med sjakbejsen for murbyggeriet Egil Dyr. Ja, hvordan bygger man sådan en mur? Det er da svært. Det er vi jo så vant til. Jamen, vi støver jo et fundament først. På 33 i bredden og 45 cm tykt, der ligger 1,10 meter under jordoverfladen. Og der kommer så nogle stritter op, og vi sætter en forskalling. Og så sætter vi en opstillerform op og armere, og så lukker vi og sætter toppen på. Så for os er det jo venstrehåndsarbejde, men for uforstående folk, så ved jeg, at der er mange, der tror, det er elementbyggeri, og det skal skalmures og sådan, men sådan er det ikke. Det hele det bliver støbt her på stedet. Er det, hvad går der til at bygge sådan et fag, som vi nu ser, der flyver rundt over os? Ja, armering i kilo har jeg sgu ikke tjekket op på, men jeg bruger ca. 43 kubikmeter beton per løbende meter væg. Eller ikke per løbende meter væg, men per sektion. 1,9 kubikmeter per løbende meter på vores væg, og så tror jeg, det er 1,3 kubikmeter eller sådan noget på bundplanen. Hvor høj er sådan en mur, vi bygger her? Den er 6,85 fra bund til top, hvor er de 5,85 kommer over jordoverfladen. Muren den bliver meget, meget tæt på 1400 meter, og vi forventer jo, altså firmaet forventer, at vi var færdige til jul, men mig og folkene, vi forventer, at vi laver den sidste løbning i oktober. Så kommer der så til at stå, hvis det er mellem 80 og 100 meter tilbage, hvor vi ikke må lukke.
Det ene, det er en gennemkørselsvej, og det andet, det er ved portalbygningen. Og de sektioner kommer til at stå tilbage, og dem skal vi så lukke i 2016. Men hvis vi skal leve af det her, så er vi færdige i den sidste uge af oktober, første uge af november med at støbe. Er du så med på byggeriet af det øvrige? Af de øvrige bygningsmasser, der skal være herinde? Nej, det firma, vi arbejder for, har ikke vundet noget af det andet. Det er gået til anden side. Jeg tror heller ikke, vi bød på betonen. Vi bød på murarbejde, men det fik vi ikke. Der var vi for dyre. Samfundet i dag, det er meget anderledes, end det var for 100 år siden. Og bibliotekerne er fuldt med. I dag er biblioteket centrum for borgernes kulturoplevelser og videnssøgning. Et læringshus, videnshus og et kulturhus. Bibliotekerne er Danmarks mest benyttede kulturinstitution og har rum til debatter, musik og leg. Men selvom hun er ung, hende biblioteket, og ser så yndig ud, så ligger der en historie bag. Og den historie, det er den, der gør, at hun er så ung og smuk og klog. Se, når man skal holde tale for en 100-årig fødselar, så er det ekstremt vigtigt at have en god hukommelse, og det er jeg heldigvis til besiddelse af. Fordi jeg husker tydeligt byrådsmødet tilbage i februar 1914. Dengang var der her i byen et bibliotek, på Katedralskolen, og derudover det klassiske bibliotek, der siden 1839 havde holdt til i klosterfløjen ved klosterkirken. Grunden til, at det her byrådsmøde står meget klart i min erindring, det er, at byrådet besluttede at støtte oprettelsen af en offentlig læsestue i Dronningsgade 27. Guldsundbibliotekerne er hermed på forkant med Kultur-, Turisme- og Bosætningsudvalgets netop vedtagende strategi. Strategien har blandt andet som mål at udvikle vores digitale kompetencer, og derved gør os alle sammen mere og mere selvhjulpende. Guldsund, bibliotekerne, det er længe leve. Tak skal jeg. Tak for ordet, og vi ses igen om 100 år.
Vi står herude foran Nykøbing Falster Zoo den 14. oktober, hvor viceborgmester René Christensen er ved at starte sin indvielsestale til havens nye odderanlæg, der er blevet bygget til de fem oddere. Det er dejligt at se, at der er kommet så mange, og børnene har sikkert lagt mærke til, at der ikke er nogen oddere derinde. Og det er altså også fordi, når jeg er færdig med at sige noget, så skal jeg altså have noget hjælp til at få de der oddere til at komme ud i anlægget, så det er altså vigtigt, at I bliver her. Men det, der er fantastisk for mig at stå her i dag, det er også, at jeg er formand for arbejdsmarkedsudvalget, og det vi ser her bagved os, det bliver jo sådan den nye indgang, når man kommer ind af hovedindgangen, så er det her det første, man ser. Og det er faktisk et utroligt flot anlæg, som er lavet i samarbejde med selvfølgelig vores folk, som er ansat herude, men også en meget, meget stor andel af de praktikanter, vi har. Og det vil sige, det er ledige, som kommer ud i Zoologisk Have og får en god oplevelse med at komme være en del af et arbejdsmarked. Og vi har holdt meget fast i, at det her med meningsløs aktivering, det gider vi altså ikke i Guldborgsund Kommune. Og når man står og kigger på det her i dag, et anlæg, som giver utrolig meget dyrevelfærd, et anlæg, som vil give turisterne en god oplevelse, et anlæg, som giver vores borgere en god oplevelse, så må man sige, at det her det er i hvert fald et projekt, som ikke har været meningsløst. Det er virkelig et projekt, som giver noget. Det er et anlæg, som nu bliver på 80 kvadratmeter udeanlæg, og derfor bliver det rigtig godt for vores øjne, når de nu kommer ud om lidt. Det er et anlæg, hvor vi har brugt 20 paller flamingo. Det ligner jo klippe, men det er altså bare snyd. Men det er lavet rigtig godt, og det ligner klippe. Og der er brugt 12 tons cement, så der er brugt rigtig mange timer på det her. Lige om lidt, når vi får hjulpet hinanden med at få øjerne ud, så er det sådan, at der er 5 øjer derinde. Og der er en han, og der er 4 hunder. Og det er selvfølgelig planen, at der også skal ske noget, når der nu er en han og 4 hunder. Så det kunne jo være, at de der øjer, de også blev til nogle flere i løbet af nogle år. Det håber vi i hvert fald på. Jeg står her med Jonas Hansen, dyrepasser i Nykøbing Falster Zoo. Vi er ankommet her til indvielsen af det nye odderanlæg. Hvordan synes du, modtagelsen har været? Jeg synes, der har været rigtig godt fremmøde. Der har været rigtig mange mennesker, og det er jo selvfølgelig super fedt, når vi bygger sådan nogle ting her, at vi har mange mennesker, der kommer her. Og jeg håber også, at de bliver glade for anlægget og glade for at se dyrene anlægget. I hvert fald også som dyrepasser har vi været rigtig glade for at flytte dem over fra det gamle anlæg over til det nye. Det nye stimulerer dem på mange måder meget bedre. Der er mange mere stimuli i anlægget, altså i form af forskellige bundlag, men også en lav vanddel og en dybere vanddel, og der er vandløbet, og det giver en masse muligheder for at aktivere og miljøberige odderen på en helt anden måde. Hvor lang tid har det taget at bygge selve det her anlæg her? Har der været nogle problemer undervejs? Altså, de startede jo i foråret med at begynde at grave ud, og problemet er jo, at grundvandet her på stedet, det står forholdsvis højt. Så der har været en del i forhold til, at når vi skal have støbt fundamentet osv. til voliererammerne og stå her, så har der været voldt nogle problemer, at det her vand har været her. Ellers så er det faktisk gået relativt gnidningsfrit. Der har været en enkelt gang, hvor vi skulle have smidt den store voliererkonstruktion, da den skulle smides sammen. Så var der røget nogle gnister ned. Dengang var der jo flamingo, som var klippefundamentet. Det er flamingo, der ligger ind under betonen. Og dengang var det kun flamingo. Og nogle af de gnister røg så ned, og så lavede en meget lille brand, der kunne slukkes med en spand vand. Men det er egentlig de få problemer, der har været derved. Hvordan har selve odderne modtaget det nye anlæg? Har de vendt sig godt til det allerede? Jeg synes bestemt, at odderne tager godt imod anlægget. Odderne er jo meget selvsikre, når de kommer i grupper, og er gode til at komme rundt i anlægget. Det har også været et super sjovt dyr at vise frem ved sådan en premiere, som det har været i dag, fordi odderne er på med det samme og rundt og undersøger det hele. De er meget nysgerrige i natur. Og jeg vil så sige, at nu er vi selvfølgelig ved at gå vinteren i møde, men jeg tror, de kommer til at bevæge sig meget rundt i anlægget og kommer til at få nogle andre muskler, end de har kunne udvikle i det gamle anlæg, og de bliver helt sikkert meget sundere af at komme til at gå i det her anlæg. Thank you.
Sådan lød det, da transportministeren sammen med en masse børn talte ned for at slippe ballonerne fri. Det skulle symbolisere, at omfartsvejen rundt om Nykøbing Falster var åbnet. Et projekt, der var en måned foran sin tidsplan, og som har været ventet med længsel. Men inden transportministeren og børnene fik lov til at indvie vejen, skulle et motionsløb afvikles. Mere end 1050 deltagere var med, og der blev løbet på forskellige strækninger 3, 5 og 8 kilometer. Også transportministeren og borgmester John Brader deltog i motionsløbet. Udover motionsløbet var der stillet stande og boder op, der var musik og der var gamle veteranbiler. Og så skulle borgmesteren og transportministeren og Rostocks borgmester holde taler. Tusind tak skal I have, og tusind tak for, at der er mødt så mange mennesker op her. Jeg har talt lige med nogle af de lokale børn, som via en konkurrence er blevet udpeget til at være mine hjælpere, mine vice transportministre. Og jeg spurgte dem om, hvad tror de, man laver som transportminister? Og de ved i hvert fald, at man laver en ting, man åbner veje. Og det er også noget af det allerbedste, man kan få lov til som transportminister. Og jeg vil bare sige, når jeg står heroppe og kigger ud over udsigten over så mange mennesker og telte og foreninger og liv, det er fantastisk, at der er sådan en modtagelse på et projekt, som jo, man må være helt ærlig også at sige, skulle have været afsluttet for længe, længe siden. Den er bygget til fremtiden. Forundersøgelserne viste, at havde man ikke bygget omfartsvejen, så skulle der ske væsentlige udvidelser af det eksisterende vejnet igennem byen. Og selv dette ville ikke være nok. Så derfor er omfartsvejen i den grad en nødvendighed. Omfartsvejen det er et stort projekt, og der er mange, der skal takkes for, at vi kan stå her i dag. Jeg vil gerne takke alle involveret, både de, der har presset på for at få vejen realiseret, og også alle dem, der har stået for selve anlægsarbejdet her i den afsluttende periode. Tak til ministeren, tak til alle naboer og andre, som har været tålmodige, men også berørt af dette i perioden. Så vil jeg også lige huske at sige, at alle de turister og andre, som nu passerer rundt om byen, de er jo stadigvæk meget velkommen til at lige slå et smut forbi Nykøbing. For det, der også er vigtigt med den her, det er, at Nykøbing, er jeg sikker på, den bliver bevaret som handelsby. Rostocks borgmester Roland Meitling fortalte om fordelene ved omfartsvejen, når også trafikken fra Tyskland og fra Rostock kom og skulle uden om Nykøbing. Ja, unsere beiden länder gemeinsam begleiten können. Vielen Dank dafür und alles Gute. Tak. Det glæder mig, at alle forstår tysk. Nu er det godt nok Magnus' vej, den her, fordi det er jo vejdirektoratet og staten. Men jeg vil alligevel med ministerens tilladelse tillade mig at sige, at vi bør simpelthen råbe tre hurra på den her vej, fordi der har været så længe undervejs. Så hvis Magnus ellers tillader det, så vil jeg prøve at synge for, han har sagt. Omfartsvejen omkring Nykøbing. Længe leve. Hurra! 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 Det var godt. Tak skal jeg. Okay, venner. Er vi klar sammen? Er vi alle sammen klar? Ja! Ikke nu. Der er lige lidt viceministeren helt fuldstændig klar. Ikke nu. Okay, så sker det, vi tæller ned fra 10, og så når vi er nede på 0, så er det hele, så går det helt amok. Men vi slipper ikke før, vi er nede på 0 og råber nu, okay? Og først vi tager, så siger vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Så er den! Er omfartsvejen åbnet? Yay!
det var skønt, ikke mindst fordi der var så mange mennesker, over 1000 mennesker mødt op til løbet. Altså, jeg har åbnet en del vejprojekter på det seneste her, og det er altid en stor fest og en stor begivenhed lokalt. Men det her står alt. Altså, så mange mennesker møder op og bidrager til en god stemning og en god fest, det siger noget om, hvor stærkt efterspurgt og hvor nødvendigt det er, at vi får lavet det her projekt. Og nu er det lavet, og nu er det åbnet. Sidst på eftermiddagen kunne vejen åbne for den almindelige trafik. I efteråret havde Sprøjtehusteatret i Nykøbing stor succes med deres musikalske forestilling om ABBAs liv. Og med julens indtog på Lolland Falster kom vi også igennem året, der gik, 2014. Du har set med i 4 udsendelser her fra TVM, hvor vi har berørt lidt af hvert af, hvad der er sket her på Lolland og Falster. Så er vi nået til afslutningen på denne her time i selskab med TVM. Tjek vores sendetider ud om lidt, og ellers så kan du læse meget mere om vores udsendelser på vores hjemmeside tv-m.dk. Vi er tilbage igen med mere nyt onsdag aften, som igen bliver genudsendt flere gange i løbet af ugen. Og næste mandag kl. 22 er vi tilbage igen med TVM-nyt. Tak for i dag.